Halløjse folkens, og velkommen til Mr. Forsings YouTube-kanal. Det er mig, som det er der, Mr. Forsing, og vi skal spille noget mere FIFA 13. Whoop fucking whoop, så er vi eddermame tilbage. Rigtig godt nytår alle sammen. Vi skal spille noget FIFA 13 Ultimate Team. Og da vi har startet det nye år, så har jeg simpelthen valgt at... simpelthen starte et nyt foot-hold her, altså FIFA Ultimate Team-hold. Og jamen, der er ikke så meget, jeg starter med en starterpack her. Og det gav simpelthen en sølvspiller, og så ellers bare resten af bronze. Og det er ikke lige fordi, man har det største chemistry, eller de samme, hvad det hedder, formationsspillere her. Så det er bare at prøve stille og roligt, og se hvad det er. Jeg prøver at kigge lidt her på, hvad for nogle formationer jeg skal prøve at køre, og jeg falder lidt for den her 4-2-3-1, men vælger vist til sidst at lave det lidt om. Men ja, jeg kigger lidt på holdet, det er ikke lige fordi der er så mange, mange awesome spillere, men altså det kan jo ikke være lige godt hver gang, men det er også det der er fedt ved foot, det er at du simpelthen skal bygge det op fra bunden af, så det er super. Men ja, jeg vælger så at gå ind og købe en bronze. Pak. Nej, det kan jeg jo ikke, for jeg har jo ingen penge. Godt, Mr. Forsing. Så jeg kigger lidt rundt, kigger på manager task her, fordi det giver jo en guldpak, som vi så sidste år. Så det skal vi, det tror jeg bare, vi tager et, hvordan det hedder dem, sådan skridt for skridt. Men yes, jeg skifter om til en 4-3-3. Tænker på, at jeg vil prøve at køre den formation, men jeg skal først lige... have fundet ud af med holdet, hvordan det skal stå, og hvem jeg skal bruge, og sådan. Så stille og roligt. Men, ja. Jeg tror på, at det her, det er sådan det bedste, jeg har. Så jeg går i gang med den her bronzekop. Og det er normalt bare amatør, men jeg sætter den så op til semi-pro. Så det bliver nice. Men, vi starter jo kampen. Og, jamen, jeg presser rigtig, rigtig godt. Det ender så med, at den første chance, jeg får på mål, det bliver simpelthen på et straffespark. Så det er super. Og skruer vi bare stille og roligt på. Målmanden står stille, og hammer lige, han kan simpelthen sætte den ind ude i højre side. Så det er nice. 1-0. Allerede fra start af. Det skal man ikke brokse over. Og så ser vi lige igen også der. Bum. Sådan. Så blev det hjørnespark lidt længere hen. Og det fik vi sgu ikke rigtig noget ud af. Det er ikke lige fordi det er de største hovedstødspillere, som mit hold har. Men det må vi se, om vi kan lave om på. Sådan. Kavanagh. Og jamen der sker sgu ikke så meget her. Mistede lige bolden, og dommeren fløjter til halvleg, og der står 1-0. Så det er super. Jeg kan godt mærke, at mit hold det ikke har de der 100% i chemistry der, fordi de... Altså, de kan godt spille sammen, men det er bare tit, at jeg mister bolden. Som vi kan se her, så får jeg også rigtig mange chancer på mål. Men den vil bare ikke gå ind, desværre. Jeps. Og her ser vi så stats, og der kan man se, at jeg havde en klar lille fordel. Så det er super. Men vi starter anden halvleg. Eller, det gør de andre så. Men, det går faktisk rimelig skidt. Jeg kan ikke rigtig... få fat i bolden, og bum, det straffer de mig med at reducere til 1-1. Der er ikke så meget der, det er bare ikke godt nok, at jeg ikke kan få fat i den bold, og sådan er det bare. Det betyder også, eller man kan også godt se, at det er måske forsvarsspillere, jeg skal prøve at køre lidt efter til at starte med. Par minutter efter, der får jeg bolden med Kavanagh her. Og prøver at skyde på mål, og sætter den op i højre hjørne med Kavanagh her. Det er sgu okay. Der er ikke så meget der. Det er rart nok at vide, at jeg har en spiller, der sådan kan skyde lige ud fra feltet af, og så stadigvæk ramme mål.
Det var jeg lidt bange for, at jeg ikke havde ramt. Så er vi inde i feltet, ja for satan. Yes, og vi fortsætter lidt. Hvor jeg går ind med Choi Jin-so her. Choi Jin-so, og han får også lov til at sætte den op i venstre hjørne. Så der er ikke så meget der. 3-1, kort ind i anden halvleg. Der er ikke så meget der. Bum. Lidt efter igen, så får Choi Jin-so bolden igen. Ligger den ind over. Og der havde vi Karuska. Ventende på at kunne skyde bolden ind til 4-1, må det være. Så det er rimelig nice. Det er godt at se, at mit hold de godt kan score, selvom at det kun er vant til helt lave bronzespiller jeg har. Her der sender jeg endnu en gang min angreb af sted. Smider den ind over til Karuska igen, og han laver faktisk det samme og scorer til 4-1. Så det er rigtig nice. Form 4-1. Yes, så nåede vi sådan set til fulltime, men dommeren han har lidt ekstra tid, så der var en, det hedder, der er vi rigtig tæt på, eller de er rigtig tæt på at få reduceret, men det bliver simpelthen til det her 5-1 blev det simpelthen til, så der er ikke så meget der. Og ja, som vi kan se her, så var der også masser af chancer, men der var del med også masser af mål, så det kan man ikke rigtig, det kan man sgu ikke rigtig brokse over. Men stadigvæk, der er plads til forbedringer, især i mit forsvar, og måske også finde nogle spillere, der har det lidt bedre med det her, hvad det hedder, 4-3-3-formation. Men som vi kan se, så er det Choi Jin-sun, der blev man of the match, og han gjorde det sgu også rimelig godt, selvom det ikke er den bedste spiller, jeg har. Men han gjorde det rigtig godt derude på højre kanten. Yes, og vi går ind og køber en bronzepak, og vi tager så den bold der. Vi tager de her fitness og kontrakter, og skal lige slukke der, og så blev det lige til et par spillere. Så det er super, fik også en nyt away kit, så det er nice, og resten det sælger vi stille og roligt. Vi skal så ind og kigge på holdet her, og jeg finder så de her to, jeg har købt, og sletter nogle af dem, som jeg har. Og så skal vi sådan set have fundet ud af, hvem der er bedst til at komme ind. Og vi kigger lidt på, hvordan det ledes. Vi har Preutzer, der kom ind i stedet for, han havde lidt bedre stats, så der er ikke så meget der. Og laver lidt om i reserverne, og tager simpelthen en kamp mere, og den tager vi også på semi-pro simpelthen. Jeg havde lidt problem med min controller her, jeg kunne ikke rigtig styre den, ved ikke lige hvorfor, men ja, det blev da til lidt. Og ved halvleg, der blev det til hjørnespark, og ja, det blev sgu ikke til ret meget mere i den her halvleg. Jeg havde lidt problemer. Som sagt, så havde jeg det her controller-problemer. Mine spillere, de vil ikke rigtig flytte sig, som jeg vil, men jeg ved ikke lige, hvad der er galt. Men jeg har i hvert fald fået det fikset, så jeg håber på, at der ikke er mere der. Og som I kan se her, så fik de også chancer på mål, og jeg fik chancer på mål, og ja, der er sgu ikke så meget der. Men stille og roligt, vi fortsætter kampen. For lavet lidt klumpspil. For at lave lidt klumpspil nede ved mit forsvarsfelt, og ja, det ender så med, at de får et straffe. Så der er ikke så meget her. Men de stiller op, eller de starter lige med at skifte. Og som I kan se her, så bliver min målmand ved med at gå til højre simpelthen, og der sker ikke rigtig noget. Men heldigvis så får jeg den simpelthen reddet med min målmand, så der er ikke så meget der. Men vi kommer så i ekstra spilletid, fordi det er jo sådan set en bronzekop, vi spiller, så det er vind eller forsvind. Uafgjort, det går simpelthen bare ikke. Men jeg prøver at spille den indover, men får den så på posten i stedet for, og Kavanagh han banker den simpelthen ind til 1-0. Så der er ikke så meget der. Boom. Stille og roligt. Han er godt presset alligevel, så formår han at få den ind. Det var jeg faktisk rimelig imponeret af. Fordi han er jo kun en bronzespiller.
Og det er ikke fordi han har de vildeste stats, men kan jo godt have bronzespillere, der har nogle vilde stats, jo. Skal lige huske at sige. Yes, men længere ind i kampen, der får de så smidt ind over, og får sendt mig afsted her i stedet for, og de fløjter til halvleg i det ekstra spilletid, hvor jeg så fører 1-0, men de er lige i røven af mig. Og som I kan se her, så i minuttet, eller første minut af anden halvlegs af det her forlænget spilletid, der får din smidt ind over, og han laver den her perle. Det er virkelig en fucking perle. Jeg ved ikke, om det er en bug eller hvad det er, men min målmand, han var i hvert fald solgt. Det var bare, det var virkelig, virkelig, virkelig godt sat ind. Det var helt vildt. Jeg sad bare sådan, ej, det kan bare ikke passe det der, som I kan se, så stille og roligt hætter og lopper den over min keeper simpelthen, og ja, så sidder den bare i kassen. Der er ikke så meget der. Virkelig, virkelig godt mål. Virkelig træt af, at jeg ikke kan lave sådan nogen. Men sådan er det jo. Men det betyder så, at der står 1-1 i det forlængede spilletid. Og som det ser ud lige nu, så skal vi simpelthen i straffesparkskonkurrence. Og det kommer vi også her. Og det var sgu ikke særlig sjovt at skyde straffe med den her bug i min controller. Vi kan se her, så lige meget hvad, så vil han over til højre. Det er virkelig, virkelig nederen. Men heldigvis så skyder han over, så der er ikke så meget der. Så prøver jeg at skyde igen, og den her gang der er jeg lidt heldig, at den lige går forbi ham, heldigvis. Næste skud. Den sidder simpelthen så langt ud ved stolpen, at jeg ikke kan nå den, så der er ikke så meget der. Og der prøvede jeg så til højre igen, men simpelthen det kunne den simpelthen ikke styre, fordi den automatisk selv flytter derover. Det er virkelig, virkelig nederen. Men er lidt heldig og bliver reddet af overlæggeren her. Så vi er stadigvæk inde i kampen, og stille og roligt. Så skyder han bare til venstre, og den her gang, der kommer jeg simpelthen foran igen. Så prøver vi igen, og bum, den snupper min keeper simpelthen, og ja, det var nice. Så her kommer det afgørende straffe, og hvis han scorer, som han siger, så er vi simpelthen videre. Og han scorer stille og roligt lige midt på målet, så det betyder, at det er os, som det er, der er videre. Og ja, det var sgu en hård kamp, men alligevel så nøjes, eller så formåede vi da at komme videre i den her bronzekop. Det kunne være... Det er fedt at vinde den første bronzekop med sit bronzehold i hvert fald. Det må i hvert fald være en stor hjælp. Men stille og roligt, så var det sgu en okay kamp. Jeg fik spillet mig til nogle chancer, som I kan se her. Og ja, der var ikke så mange mål, men det kan jo ikke være lige godt hver gang, desværre. Men masser af straffespark og ja, stille og roligt. Og som vi kan se her, så var det ikke mig, der... Jo, jeg fik... min målmand fik Man of the Match, så det kan man ikke rigtig brokse over. Den vidste også helt i orden, at han fik den. Han reddede jo trods alt en masse straf og alt muligt. Så det var nice. Men vi har så 478 coins igen, og jeg vælger så at gå ud og købe en bronzepakke mere, simpelthen. Og det giver faktisk to okay spillere, og ja, selvfølgelig nogle kontrakter, og ja, så ikke så meget andet. Men dem får jeg så sat ind på holdet, og så er vi simpelthen klar til at se dem i action i næste afsnit. Men tusind tak, fordi I ser med, folkens. Jeg håber på, at I kan lide de her videoer. Og jeg vil prøve at se her i det nye år, om jeg kan have en foot-video ude om ugen. Men i hvert fald indtil næste gang. Hej.